Hvordan er det at have et skab med nordmænd på museet her? Jamen det er vi super glade for. Vi har i alt 49 statuetter af de her figurer fra Nordmandsdalen på Frederiksborg. Og det vi ser her, de er begge to fra Bergen. Og den ene er en brud fra Bergen Stift, og en anden er en mand, der står og tager snus. Og det er sådan meget karakteristisk for, hvordan de her Nordmandsdals-statuetter er. De er alle sammen viser de befolkningsgrupper, der er i Norge og på Færøerne, og de erhverv, som de er knyttet til, eller de specielle funktioner, eller folkedragter osv., som karakteriserer netop det stift, de kommer fra. Og de passer rigtig godt ind i vores store porcelænssamling på slottet. Altså de her statuetter, de er sandsynligvis blevet brugt til borddekorationer. Altså at man ligesom dækkede et kæmpe bord op, hvor man kunne have dem stående fremme. Kunne blive brugt som gaver. Så det er jo sådan nogle meget, meget fine samlerobjekter, som der blev lavet på den kongelige porcelænsfabrik, og som vi jo har ikke desværre den komplette samling, altså de 56, men vi har trods alt 49 af dem, så det er vi jo rigtig glade for. Og så er det jo faktisk også sådan, at hvis man kører 15 minutter i bil herfra, så kommer man jo ud til den store Nordmandsdal i Fredensborg. Så det er jo på en eller anden måde også nogle statuetter, som knytter sig til noget, der er i vores lokalområde.